Hvad skal jeg gøre, Susanne? Nu en sur Preben, fornærmende, ikke også? Du ved, hvordan den kan være, ikke et ord, siger han. Men han får det altså ikke, ikke også? Ret, ikke også? Jeg gør det altså ikke. Det er altid ham, der får ret i det daglige, når vi diskuterer sådan problemer, ikke også? Nu vil jeg også til at have et. Bare en gang imellem, ja, især når jeg har det. Det er vel ikke for mig et. Og det hager altså, Susanne, ret altså, i aftes, ikke også? Han blev så sur, det er altså streng. Jeg tror, det er hans rally. Jeg tror, det er det, der gør det. Han sagde ellers rigtig der og hygget sig, ikke også? Med hans kaffe og hans fjernsyn, rigtig slappet af, du ved. Jeg stod ude og redte mit køler, ikke også? Så det kunne være okay til Karine, hun skulle bruge dem. Og jeg hørte godt, at han satte sit kop ned derinde, ikke også? Hårdt, du ved, på kakleren, ikke også? Men jeg sagde ikke noget. Jeg skulle ikke nyde noget. Han er allerede sur, når han gør det. Det kan du godt regne med. Også rigtig sur. Men da det så begyndte, ikke også? Og råbt og larm som et dalø, så måtte jeg jo hen og kigge ind. Og jeg siger dig, Susanne, de hængte ud af vinduerne, og de græd, og de brækkede dem. Du skulle have set det. Preben siger så, hvad er der allerede krimi? Det var TV-avis. Jamen altså, Tyskland, siger jeg så. Jeg ville godt lige vide, hvor det var, Susanne. Men så var de begyndt, ikke også, og råbte, ikke også, om hjælp og sådan. På dansk. Jeg fik mig altså en chok. Det gjorde jeg. Preben siger så, det er jo dansker. Så sagde de det også, ikke også, med tårgas og alt det. Jamen Preben siger så, hvem er det så, det der skyer? Er det tyskeren? Det var også danskere. Jamen det kan de da ikke, siger så. De kan ikke gå der og rundt og skyde på deres egen. Det er da ikke rimeligt, Preben. Det kan de da ikke mene. Så var det, han blev gal, ikke også? Rigtig gal. Ikke bare sur. Gal. Helt rød i hovedet. Åh, det klæder ham altså ikke, Susanne, ham med hans tynde hår. Nå, men han skældte mig ud, ikke også? Jeg skulle ikke komme der, de var trængt ind på en sted, hvor de ikke mere bagt rugbrød. Det var bare kommunister alle sammen, der var ude på ballet og så videre i den dur. Jamen, de græder jo, siger jeg så, og de liger, kan du ikke se det? De kan ikke komme ud. Så tog jeg også hans kop, ikke også? Han skulle ikke se der. Du skal da ikke se der, rigtig kaffe, når de står der og græder. Og så politiet, ikke også, rendte der og skymme gevær i der pæne tøj. Man skulle tro, det var løgn. Ej, han var gal, Preben, helt hysterisk. Her gik han og knoklet, så at blodet det sprang, apropos. Og så kommer så nogle barnerøve, ja det sagde han altså, og krævede ind, og ville have en hel hus for dem selv til at ryge hash og spille fandango. Ja, han er nødt til at forsvare sig mod den slags. De skulle være glade til, at de levede i et retssamfund. Det skulle han ikke have sagt, Susanne. Det skulle han altså ikke. Jeg blev så gal, jeg græd. Du kan rende og hoppe med de knoklen, sagde jeg, så du ser den ned til det mest, så vidt jeg ved. Hvad med dem der? Hænger ud i vinduerne og kan ikke komme ud, og så skyder de gas på dem. Det kan da ikke være de mening, de skal hænge der og brække blod. Ja, kommunister, det er jo de rene børn. Du kan da se, de er bange. De ville bare have en sted at være, Susanne. Det måtte de ikke. Så var det, de gjorde det selv. Så kunne de ikke komme ud. Så skyder de gas på dem. Tårgas, er det en møg måske? Ej, jeg må galt Preben helt vid i hovedet, og så med det lys hår, ikke også? Han kom gående lige imod mig. Han var så handiert. Preben, siger jeg så. Der var jeg holdt op med at greje. Det var jeg godt nok. Preben, siger jeg så. Hvis du slår mig nu, altså, så er du ikke bedre end politiet. Politiet, siger han så, og peger hen på fjernsynet. De går ikke uden det, de har fået besked på. Men hen i fjernsynet, der var de nået hen til vejrudsigten. Så står han der og peger, ikke også? Jeg kom sådan til at grine. Det gjorde jeg godt nok. Så låste han sig inde på gæsttoilettet. Det gjorde han, og jeg giver ikke stå der og diskutere med en lukket dør, Susanne. Det gør jeg ikke. Jeg giver ud til min køler. Hvis det var sådan, han ville have det, så kunne han også få det. Det var det samme her til morgen. Ikke et ord. Jeg lukkede ikke op for hans radio. Det måtte han da selv finde ud af. Jeg kom for mig selv i hans havregrød, bare han kunne vide. Så var der en, der sagde det samme som mig, ikke også hen i radioen. Og nu giver jeg mig i hvert fald ikke, det manglede bare. Han skal da ikke komme her. Jeg ved da ikke, hvorfor de går og tager billeder og sådan noget. Jeg var helt fran. De skulle tage at lade være med, det skulle de altså. Du kan da se, hvordan det går, ikke også? Preben og mig, vi er sure. Og så lige her mellem to perioder, Susanne. Det er da streng. På den her måde sluttede altså et foredrag, som har varet nu i næsten 31 timer.